Det er vigtigt, at I kommer godt i gang med jeres projekt, og for at komme godt i gang, så vil jeg anbefale, at I går ind på andet semester, projektering BIM, og under dokumenthåndtering, som I finder i det ene, der hedder 00 dokumenthåndtering, der kan I finde forskellige dokumenter. Det ene, det er A104 mapperne, der er ligger som en pakkefil, men der er også nogle dokumenter derinde. Blandt andet er det her Excel-ark, der ligger derinde, men der er også nogle andre hjælperedskaber i Excel-ark. Højreklikker her, og så gem link som. Det har jeg gjort, og jeg har downloadet, og jeg smidt det ned i en mappe. Den mappe smider jeg ind på under dokumenter, så har jeg oprettet et projekt, jeg hedder F19 bak 2. I kan jo kalde det også F19, men så kan I kalde det jeres klassenavn og gruppenavn. Inden der ligger den her, der er downloadet den her fil, den pakker I ud. Så det er bare klik og så udpakke alle. Og når den er udpakket, så er det, I kan jo døbe mappen om. Og der har jeg altså angivet, at lige så snart der ligger nogle filer inde i en undermap, så har jeg sat en bindestreg foran. Så derved gør det en lille smule nemmere at finde frem til, hvad det er for nogle projekter, man har med at gøre. Så her der har vi altså under basis, der ligger der en arkivfortegnelse, der har vi vores dokumenthåndtering, som vi kommer til at kigge på lige om lidt. Jeg hopper tilbage en gang, så ligger der kvalitetssikring. Ind under kvalitetssikring og grænsning, der ligger der forskellige dokumenter. Der ligger måske også lidt mere, end der burde gøre, men altså, der ligger noget til dimensionering af brugsvand, der ligger noget til noget uværdi og fugtanalyse, der ligger noget til et dokument til noget kravlister, I kan se, hvordan det kan være bygget op. Det er kun startet ud, så det er ikke gjort færdigt, så I skal selv arbejde videre med det. Og så er der nogle eksempler her også på analyse af klimaskærm, som I kan gøre brug af. Blandt andet er der murmål og modullinjer til beregning af noget af det. Det første, vi skal i gang med, det er at oprette projektet. Og når inden vi opretter et projekt i Revit, så er det en god idé at hente den sidste nye template. Den ligger op på front også. Så den ligger herude under projektering BIM, men når lidt templates. Måden, man henter den ned på, det er højreklik. Og så gem link, den kan vi jo smide ned i eventuelt projektmappen. Her. Og der kan man så lægge det ind under sit projekt herinde under. Man kan også lade den ligge herude, det bestemmer I sådan set selv. Men ellers ville den måske høre til ind under af mapperne her. Men vi kommer jo til at bruge den en del, så bare smid den her ned. Det vil jeg gøre lige første omgang. Så lægger filen her. Og selve filen, den vil jeg så referere til inden for Revit af. Og det gør jeg så ved at gå åbne Revit. Ja. Klik heroppe en gang og gå ind under File. Gå ned under Options. Og så gå ind under File Location. Og så placerer den her ved at klikke på plusset. Og så gå ind og find den under Dokumenter. Hvor jeg har gemt den her. Og så markerer templaten der. Og så læg den op. Så den ligger øverst oppe. Nu har jeg så en liggende der. Den sletter jeg så lige. Og så OK. Så er vi sådan set klar til at starte det første projekt op, og der vil jeg lave to projekter ud fra den samme template. Det er arkitektmodellen, og det er terrænmodellen. Så jeg går ind og siger New, og vælger så den sidste nye template og siger OK. Her vil man så kunne se noget af det sidste nye, der er rettet. Der er Spot Elevation, Survey Point, en Meter Status og Label Contours, Change to Meters og Side View. Unhide Project and Survey Points, så der er ændret nogle små ting der. Så hvis jeg nu går ned under Site View, så vil I kunne se, der er lagt nogle af, man kan bare slette nogle af de her, det er fordi, det er ligesom er lagt ind, hvor er nulpunktet, og for at kunne se, hvis vi ændrer på vores koordinatsæt, skulle vi jo gerne rette sig til, når vi får terrænmodellen ind og køre med absolute koordinater, eller survey koordinater. Det her projekt skal gemmes, og det gør jeg ved at trykke på disketten op, og så skal jeg ud og lægge den det rette sted, og skal lige se, om det er det rette sted. Det er det. Den står faktisk i den rette mappe. Og det projekt, som vi har her, det vil jeg gerne have lagt ind, så det ligger herom, og det kan jeg gøre ved at højreklikke, så add current folder, så ligger det her. Og så skal jeg have navngivet projektet, og der bruger jeg Excel-filen, så jeg hopper lige ned i Excel-filen der. Og den er også rettet lidt, I kan se den sidste nye version, så nu kan man se, hvornår den bliver rettet. Og hernede, der ligger der så filmhusen arkitektmodel og filmhusen terrænmodel, så det er simpelthen navnet på filen. Der er dato, der er lagt nogle grupper ind, det kan I selv lægge ind her,
Så ved at skrive i de grønne felter, kan I både skrive jeres navn, og må jeg så oprette et eksempel med en gruppe herinde. Og jeg har også fået rettet den op, sådan så den har Revit19 med, og det foregår også herinde. Skal man lige huske, hvis man skal rette herinde og tilføje nogle punkter, så kan man gøre det, at man for eksempel her, hvis man vil tilføje et punkt, man gør det inden. Man må helst ikke tilføje hernede, for der ligger noget til grund for de celler, der er her. I kan se, der står SV, når jeg markerer alle cellerne. Og I kan se, der står software, når jeg markerer alle de celler her. Og det samme gælder herover. Der står navn, og så er der udarbejdet. Eller hvad der nu står her, det kan jeg ikke lige se, men jeg kan jo udarbejde af. Så de celler har hver deres funktion i forhold til dokumentet. Håndtering, og derfor er det vigtigt, når man føjer noget til, at man gør det herinde. Det vil jeg højreklikker her og siger indsat og rykker celler nedad. Så vil den stadigvæk, så vil den bare udvide. I kan se, der står stadigvæk software, selvom jeg har tilføjet noget. Men hvis I skriver noget her, så sker der altså ikke noget. Så det er vigtigt, at man, når man tilføjer noget, man så gør det på den her måde, som jeg har vist her. Man kan også slette noget herinde, og det vil sige slet, og så rykke celler opad. Jamen, så vil den stadigvæk bibeholde den rette betegnelse. Har fået udfyldt det hele, og der er jo en god idé at udfylde noget af, der skal udfyldes her. Det er disse ting, der står skal udfyldes på, og så er der noget valgfrit. Men projektforslag er lagt ind, der er arkitektur, kort og landmåling. Parenteserne her viser, hvilken betegnelse det får hen i filnavnet. Her der er bare en model, men det er fordi, det er til at finde ud til at styre, hvad det er for noget indhold, vi har med at gøre, så der kommer ikke en kode på som sådan. Men ellers er koderne dem, der står i parentes, det er dem, der bliver tilføjet. Her der burde måske stå RE19 i parentes bagved der, som man vælger her. Og det kan man jo så rette herinde, hvis man gerne lige vil tage den, så kan man jo skrive her parentes RE19, så man ved, hvad det er, der bliver tilføjet. Og hvis man dobbeltklikker heroppe, så tilpasser den sig den længste celle. Og så vil man kunne se, at nu bliver det også tilføjet. Ja. Dem, I ikke har brug for, kan I bare slette. Så er der versionsnummereringen. Det kan I også tilføje her, hvis I vil have versions- eller revision. Men det er lige så snart, man sender tegninger ud af byen eller til godkendelse osv., som er sendt ud, så får den en revision, men det må I læse lidt mere om i selve A104. Hvordan man bruger det. Projekt-ID er nok en god idé at have i filnavnet, og dokument-ID også i filnavnet. Derfor sætter man det her på. Hvis man ikke vil have projekt-ID, fordi det automatisk ligger under ens projekt-ID ude på harddisken, eller hvor det bliver lagt. Men det er jo ikke alle filerne, der ligger under denne her struktur. Og derfor vil det være en god idé, at man får, altså bibeholder projekt-ID'et i filnavnet. Og alt efter hvad man krydser af her, og hvad man har valgt derinde, så vil filnavnet stå forskelligt. Her der er det filnavnet dokument i, det er dokumenter, det er tekst, regneark, e-mails og sådan noget. Tegning uden modelfil, det er PDF eller DWF-filer, det kommer til at stå her. Hvis man har printet nogle tegninger ud uden modelfil, altså PDF eller DWF, så vil de stå her. Så er der GT-model, hvis man har en GT-modelfilen, som man gerne vil give her, så kommer det til at ligge her. Og så er der selve modelfilerne. Det har jeg altså valgt hernede. Så det har altså noget at gøre med, hvad jeg krydser af her. Man kan se skitse, dokument, Word. Hvis jeg for eksempel vælger et dokument Word her, så tror jeg nok, det skulle lægge mærke til, så kommer det til at ligge her. Så det er faktisk den, der styrer, hvor det bliver placeret henne. Det er den række, eller hvad hedder det, kolonne her. Nu har jeg fundet ud af, at man behøver ikke at have åbenbart den nye version Excel. Der kan man godt kopiere herindefra. Før der skulle I over den her, så den kolonne her, den kan man jo skjule. Den har jeg sådan set ikke brug for. Så jeg skjuler den bare her. Fordi nu kan jeg gå direkte ind og tage navnet her, bare trykke Ctrl-C. Den tager altså ikke filnavnet, eller den tager ikke hele formen her, men den tager simpelthen filnavnet her. Så hopper jeg ind i min Revit og stiller mig her og siger Ctrl-V. Og det er jo selvfølgelig noget nemmere. Og jeg kan lige så godt lave den næste med det samme. Så går jeg herned til terrænmodellen og siger Ctrl-C. Og hopper herhen. Og så går jeg ind File. Og så siger Save As. Projekt.
Det skal ligge samme sted. Det skal bare hedde noget andet. Så jeg siger Ctrl-V, og så har jeg nu gemt begge mine filer. Det var, hvad jeg vil vise i denne her, og i næste video, der vil jeg lige vise, hvordan vi får hentet vores data ned til vores terræn.